Godt. Du skal lave en sang i Songmaker og i Soundation. Og det er Mandalorian fra sangen fra Mandalorian. Godt. Vi starter med trommerne. Trommerne ser sådan her ud. Settings. Pause, hvis du har brug for tid til at kigge på dem. Og her er de. Godt. Du trykker save. Du trykker download WAV. Går ind i Soundation. Trækker dem ind og lægger dem i starten herover. Så skal du bruge mange af dem, trykker du Ctrl-D. Sådan der. Godt. Så skal du se her. Du skal også lave en klaverstemme. Og den ligger herinde. Jeg spiller den igennem. Start med at se settings her. Gør hvad der står. Pause, hvis du har brug for mere tid. Og så kører vi. Du pauser, når du har brug for tid. Check, så går den i save, og det du så skal er download MIDI. Gå ind i Soundation, træk MIDI ind i starten herop. Godt, en vigtig pointe, der skal stå 84 herop. Hvis ikke du gjorde det, så skal du lige skrive 84 og så importere det igen. Som du kan se hernede, så er det nogle meget korte lyde, der kommer hernede. Lad os prøve at høre det sammen her. Og jeg glemte også at sige, det skal jo ikke være den her simple synth her. Vi går ind og laver om på den her. Du klikker herover på instrumentet, så går du ind og vælger GM2. Og herover der kan du vælge forskellige slags instrumenter. Jeg tænker, vi kan prøve Bright Yamaha Grand. Du lukker her, og så lad os prøve at høre. Nu vil jeg kun høre klaveret, så jeg går ind lige ind og trykker på den her høretelefonerne. Så lad os prøve at høre, om det lyder godt. Det synes jeg lyder fint. Men som du kan se, så er alle de her toner, de er meget korte. Og det skal jo i sangen, der er de jo længere. Så du dobbeltklikker her på MIDI-tracket. Og så kan du se her, hvis ikke du kan se det her, som jeg ser det, så er det fordi, at du skal lave vinduet større. Det gør du hernede i den her. Du kan se, at du kan trække det ud hernede i bunden her. Jeg har lige trukket det ret stort her, så jeg kan følge med. Men du kan se her, det er bassen det her. Det er en meget kort tone der. Den siger bare, dødøn. Den skal være længere. Så du går hen for enden af den, så kommer der to pile. Man skal lige ramme rigtigt her. Det skal ikke være der, men lige der. Og så trækker du hen til næste tone i bassen. Og sådan fortsætter du her. Det er bassen. Det her, det er melodien. Den skal også være længere, ellers så bliver det meget kedeligt at høre på. Og den kan du roligt trække hen til næste melodi her. Så der kun er én tone ad gang i melodien, og kun én tone ad gang i bassen. Og sådan fortsætter du. Nu viser jeg dig det færdige, så du kan pause videoen og gøre det samme i din. Så vi lukker det her vindue her. Og jeg har allerede lavet den færdig, den ligger heroppe. Så spiller jeg den her igennem, mens du kigger på den. Og så kan du lige pause, når du har brug for det. Læg mærke til tallene her, der står 3. Glem den her. Den skal også være længere. Der. Sådan. Vi går fra takt 8 og fortsætter her.
vi den. Så viser jeg dig lige her med trommerne, hvordan du kan lave nogle fede beats, fordi man kan lave dem på en anden måde. Så hvis du er mere avanceret, så viser jeg dig, hvordan du laver de her trommer herover. Det gør det ved at lave en beatmaker-kanal. Nu har jeg allerede lavet en, den sletter lige her, så vi kan starte forfra. Så viser jeg dig helt fra starten her. Du går ind i Add Channel, så trykker du på Beatmaker Channel. Hernede går du ned og redigerer den. Edit Beatmaker. Som du kan se, Drop Sample, det vil sige, at du kan lægge alle mulige lyde ind i den. Vi går over i biblioteket herover. Det er den herover. Og så skal vi bruge nogle lyde fra en tom, altså det vil sige en af de trommer, der sidder op på trommesættet. Det er den, han spiller på. En stor tom spiller han på. Vi søger på dem her under Loops and Samples. Og så tager vi en af de her. Den der lyder meget godt. Den lyder også meget godt. Vi tager en af hver af de her. Drop Sample herover. Og jeg tror, det var den herover. Så kan du høre herover. Nå, det kan vi ikke, fordi den er muted, den her kanal hernede. Sådan der. Godt så. Vi skal lige tilbage til første takt heroppe. Og så trykker vi på Create a Region. Så kan du se, der kommer en lille ting heroppe. Det er der, hvor du skal lave din trommestemme. Det ser sådan her ud. Du kan altid pause, hvis du har brug for tid til det. Så bliver det noget den her stil. Lad os prøve at høre det sammen her. Den lyder lidt kraftig. Vi skruer lige en lille smule ned her. Så, nu er der nogen, der ringer til dig. Så går du ind og trykker Ctrl-D. Og så kan du høre det hele sammen her. Lad os prøve at høre det sammen. Nu hører vi det med klaverstemmen her, som du har lavet. Og med den nye tromme her. Vi hører det fra starten, og det er sådan set det sidste. Når du så er færdig, så går du ind i Export og trykker på Export WAV. Og der er en, der gerne vil snakke med mig. Det er min kone. Nå, vi hører lige det her. Ja, det var det, vi nåede, og du husker at trykke på export, og så afleverer du det bagefter. Tak for at lytte. Vi ses. Hej.